nej. Det er ikke flytte mig. Jeg tror, der er ikke helt nok godt. Nej, den kan ikke rigtig mere. Så vej. Nej, jeg kan bare lige holde mod. Opad. Det er meget, meget sjovt. Jeg ved, der er helikopter, hvor jeg synes, der vil løbe helikopterflyvning her nu. Jo, men helikopteren tager en time mere, end vi lavede op. Kan den det? Ja. Han sidste 20 mænd. Så skal du prøve. Er der noget teknik? Nej. Har den 2? Ja, du svinger med den der og flyver fremad. Nå, okay. Den der nedad, tror jeg ikke, det er noget. Ja. Nej, du skal køre fremad. Okay. Så er følelsen af det. Ja. Ja. Der er der noget vej. Ja!